Danmark har faktisk en ret vigtig rolle med ting, der bliver lavet til rumfarten. Og der kan nævnes utrolig mange ting, både inden for miljø, vejr og forskning og hvad det er klima. Men de tre, som ligger mit hjerte nærmest, som jeg selv har været med til at udvikle udstyr til, og hvor jeg selv er videnskabelig leder på, det er de tre missioner, som jeg lige vil nævne kort her. Den ene, det er Juno, som er i øjeblikket er i bane omkring Jupiter. Det er en kæmpe NASA-sonde, 23 meter tværs over, som i øjeblikket er ved at undersøge, hvordan den her gasgigant, som Jupiter jo er bygget op, både internt og hvordan den påvirker verdensrummet omkring sig. Den anden mission, det er Pixel, som skal undersøge, om der har været liv på Mars før. Den er på vej med NASA-sonden Mars 2020 til at undersøge og lave samples, altså prøver af de ting, vi måtte finde derop. Men det er faktisk vores udstyr, som kommer til at første gang se, om der har været liv på Mars før. Og det spørgsmål er jo dybt for de fleste mennesker også, tror jeg, har været liv for en størrelse. Det sidste, det er en mission, som vi i øjeblikket er færd med at bygge, der skal ud til asteroiden Psyche. Psyche var den sidste af de store asteroider, som fik et navn. Efter det var der så mange opgaver, man gav dem nummer i stedet for. Men den her henne, den er speciel derved, at den er kæmpestor, og den består udelukkende af jern. Så vi tror faktisk, at det er en jernkerne, der er blevet skudt ud af hjertet af noget, der engang skulle have været blevet til en planet, men så gik i stå, da hjertet blev skudt ud. Og det er, altså, derfor er vi meget, meget interesserede i at komme derud. Elon Musk havde jo en skæg sætning om den i pressen. Han siger, at asteroiden, der kan gøre os alle sammen til milliardærer, fordi der er så mange ressourcer i den asteroide, at det rent faktisk vil kunne ændre økonomien her på jorden.